Vi er så sindssygt meget tilbage, mine damer og herrer, i Attack episode 2. Conor Premier League, der blev taget fantastisk godt imod episode 1, så tak til jer, for det selvfølgelig sætter stor pris på støtten, og min trøje kunne også nok bruge lidt støtte. Ja, som I kan se, den er basically ved at falde fra hinanden. Sådan det her tryk her, det har set lidt bedre dag. Men ja, det skal vi ikke bruge meget tid på, vi skal altså bruge tid på at kigge på vores hold, fordi, mine damer og herrer, der skete en masse ting i basically den første episode, vi fik solgt, eller i hvert fald skilt os af med en masse spillere, og så solgt nogle spillere, og vi har ikke signet den eneste ny endnu, så jeg er stadig sådan lidt i tvivl om, hvordan skal vi overhovedet stille op med det her hold. Så det er det, jeg tænker, at vi bruger lidt mere af den her episode på, og generelt også bare se, om vi kan, ja, købe nogle lidt bedre spillere. For eksempel gad jeg egentlig godt at prøve at eksperimentere lidt med den her 4-2-3-1, går ud fra, man kalder den, som sådan nogenlunde kunne blive vores startopstilling måske, med Sanchez på kassen, Reece James, Fofana, Thiago Silva, Thiago nede i forsvaret eventuelt, en Caicedo, Gallagher på midtbanen måske også, Sterling, Mudrik, Fernandes, altså Enzo og Nkunku. Det er lidt svært at sige lige pt. Igen, altså bare fordi, altså prøv at kigge på, hvor mange spillere jeg har på nogle, for eksempel har jeg bare sådan Cucurella, jeg har også Madsen, jeg har Williams og Chilwell på venstrebacken. Jeg har også sygt mange centerbacks i forhold til både Badia Shield, Colwell, selvfølgelig Fofana, Silva, også, De Sassi. Så altså, der er nogle punkter, hvor jeg har virkelig meget bredde, men så er der også andre punkter, hvor det ikke er så meget. For eksempel defensiv midtbane kunne måske kigge på, om der skulle signe en der. Og ellers så er jeg altså nok ude i noget angriber, vi skal ud og have fat i en angriber, eller en ny kantspiller for eksempel, eller sådan noget af den stil. Det er nok sådan primært det, jeg vil prøve at kigge på. Med det sagt, så har vi modtaget bud på 13,7 millioner på Armando Broja. Okay, inden der simpelthen er interesseret, det er helt dumt. Kan vi vide, om vi kunne presse dem en lille smule op? En lille smule måske. Kunne det ikke være sjovt at prøve? Hvad med sådan noget med, at vi starter med at byde en, lad os sige, en 18 millioner måske? Og lad os sige, vi... Oh shit, det var sgu ikke 180. Hold da kæft, så bliver det lige pludselig mange monies. Okay, det tænker jeg nok ikke, de har lyst til at give for Broja. Og så lad os ikke gå under... Jeg synes godt, vi kan presse dem op på en 5 mil. Nu må de sgu lige de der tjente klubber. Hey, prøv lige at tage lige sammen en gang. Ikke så meget rusk om snus der. Altså, vi sender den afsted. Og så ser vi, hvad der sker derfra. Og det skal også lige siges, at med det samme kan jeg godt sige, vi har en kamp. Så skal vi ikke lægge ud med en kamp. Nu brugte jeg meget tid på alt muligt transfersnak og sådan noget i sidste episode. Så lad os lægge ud med en kamp den her gang. Lige få sparket episoden en gang. Og så kan vi kigge på alt det tekniske bagefter. Først og fremmest vil jeg bare lige hurtigt sige, at vi prøver lige at sætte ned på verdensklasse. Det gik ikke særlig godt med legendarisk i sidste kamp. Så igen, vi bruger også lige de her træningskampe. Også bare for min skyld. Jeg skal jo også lige lære at spille spillet. Så jeg kan se, holde mine damer og herrer, vi prøver lige noget lidt anderledes. Fordi, som jeg også kunne se på grafikken før, da jeg lige viste, da jeg lige var inde på holdet lige før, der kunne I godt se, at mange spillere var trætte. Det var de stadigvæk, selvom der gik et par dage ekstra af simulering, så ja, vi har prøvet at rykke meget rundt på det faktisk, egentlig bare for at få friske spillere ind, så holdopstillingen lyder altså således med Robert Sanchez på kassen. Vi har Marlo Gusto, De Sassi, Silva, Cucurella nede i forsvaret. Vi kører Lavia og Gallagher på midtbanen sammen med, Madueke, Sterling på kanterne, Enzo Fernandes offensiv midt, Nicolas Jackson, mine damer og herrer, star striker op foran, og det mener man også lige om, at det der gegenpres, der står nede i venstre hjørne der, det prøver vi at gå fuldstændig væk fra, det skal jeg lige have ændret. Og det er godt spil, okay, Raheem Sterling, one on one, der skal være base, men det er godt spil ellers. De så sige, ja, ved du hvad, bare prøv den. Bare prøv den, fint nok. Vi får testet deres keeper lidt af, det kan og sådan noget. Fin spil. Ja tak, det er lækkert lavet det her. Madueke, der er bare en vej, og det hedder mod kassen. En mod en mod keeperen, der var den der. Endelig fortjent. Vi har spillet godt indtil videre de første 20 minutter, og vi bliver belønnet med en lille lækker basse. Og der er faktisk god plads til Nicolas Jackson, han får den der bare der. Første gang næsten tager den i hvert fald lige til sig, men igen er det Napolis keeper med, ja, endnu en god redning. Og det er meget godt spil. Fint nok spil af Napoli også. Første gang de viser lidt tegn på noget offensivt. Men kort efterfølgende bliver der flyttet af i halvleg. 1-0 til os, og ja, de har ikke haft det helt store Napoli. Generelt har de ikke været særligt troende offensivt over lige der til sidst. Så ikke helt skidt. Ikke helt skidt start. Første halvleg kom vi igennem super fint her og fortjent foran. Og lad os da egentlig bare...
Ved du hvad, lad os bare fortsætte med holdopstillingen, som den er for nu. Så kan vi altid ændre lidt senere. Det er godt lavet. Prikke. Ja. Nicholas Jackson. En mod en mod Keeps. Ind til højre B. Ned. Hvad var det? Bro, jeg sidder og laver ballroll og alt muligt. Manden, han står og kigger. Jeg skal han til at lave et ballroll der, og han står bare og glor. Og så skyder jeg også, og så skyder forbi. God damn. Det må de gerne stoppe med, når vi er i gang med de rigtige kampe. Godt spil. Kukurela. Ja, lige præcis. Finder Conor Gallagher og finder Nicholas Jackson. Den her gang, Jackson, der tager han ikke fejl. 2-0. The man, the myth, the legend. Come on. Noget, der pisser mig af, det er, prøv at se det der kit. Hvorfor har vi ikke fået vores udbanetrøje ind i spillet? Jeg ved godt, den udkom lidt sent og så videre, men det kan sgu da bare lægge den ind nu. Hvorfor? Goddammit. Det er lidt træls. Sådan er det. Det er bare lige så, I ved det. Ja, jeg ved godt, der er forkerte trøjer. Det er vitterligt ikke min skyld. Men med det sagt, så lad os da lige få lavet nogle udskiftninger. Nu kan vi lige så godt lige gøre det. Vi skifter en Brogy ind op på toppen. Vi finder Martin i stedet for Cucurella. Cowell i stedet for Thiago Silva. Og that's it. Vi får egentlig bare lov til at løbe hele vejen igennem. Så lad os da gøre det. Hvem kommer med? Det gør Enzo. Det gør Brogy. Come on, Brogy. Lige blevet skiftet ind. Og måske bliver han solgt efter den der kamp. Han bliver måske med god sandsynlighed solgt efter den her kamp. Ja, det er godt, han i midten vender sig til at skrue mod det italienske hold, hvis han skal til Inter jo. Så giver det jo god mening. Så værsgo. Det var et fint spil. Enzo lægger en fin dag. Brogy hammer den bare ind. Stille og roligt. Og det er godt spil. Hold op. Indlægget. What? Osimhen, okay. Sindssygt lavet. Hvad? Straffe? For hvad? Men... Jeg er så forvirret. Undskyld, det her gik ikke nogen mening for mig overhovedet. Så altså, Martin kommer ud, og den rammer hans skulder, han har den ind til kroppen, og der bliver dømt straffespark. For det første, så vidste jeg ikke, vi spillede med hånd på bolden, jeg går ud for. Det kan jo ikke være andet end det. Det kan jo ikke være... Der kan jo ikke være andre grunde til det end det. Men for det andet, selv hvis vi spiller med hånd på bolden, så er der ikke hånd på bolden, brother. Det var, der var lidt ikke hånd på bolden. Det var lidt hans skulder. Oh well, det skal jeg godt nok lige have kigget på. Det forstår jeg da intet af. Men okay, de får reduceret. Det var totalt... Det var en af de mærkeligste dommerbeslutninger, jeg nogensinde har set. Og jeg har set mange dårlige dommerbeslutninger i mit liv. For eksempel for sådan et par dage siden. Men anyways, okay. Det var totalt overraskende, det der. Jørgens Berg til os. Den ligger okay farligt. Hvad? Nu forbi. Ha? Hvad foregår der? Hvad foregår der lige nu? Der var simpelthen larm på igen. What the f... Er det en fejl eller sådan noget? Jeg sværger. Jeg har i så mange år, jeg har spillet FIFA, aldrig spillet med arm på. Hvorfor er det lige pludselig en indstilling, der er slået til? Nå, nu kan vi da så få lov til at score selv. Raheem Sterling, ja, vi skyder den også bare i midten. Stille og roligt. 4-1 til os. Jeg er totalt forvirret. Jeg fatter intet af, hvad der foregår. I promise you, jeg fatter intet af, hvad der foregår. Men jeg skal lige nå at tjekke nogle indstillinger. Det kan jeg love dig for. Og så ledes bliver for dig, mine damer og herrer. 4-1 til os. Og generelt set bare en total dominerende kamp, hvor der åbenbart bliver dømt to ret mærkelige straffespark. Ja, det igen, jeg ved ikke lige, hvad der foregik, det skal vi selvfølgelig have ændret på, men om ikke andet, så er det fuldt fortjent, og samtidig vil jeg sige, faktisk virkelig irriterende, fordi nu sidder vi lidt i den her situation, at jeg i sidste episode spillede en kamp på legendarisk, og havde basically meget svært ved at vinde den kamp, og nu spiller jeg så en kamp på verdensklasse, og basically smadrer min modstander uden rigtig at gøre noget. Det var ikke engang, fordi jeg sad og tryhardede eller noget som helst. Så det der klassiske med niveauet ligger lige lidt imellem legendariske verdensklasse, så hvad fanden skal vi gøre? Well, vi må prøve at finde en løsning. Men vi fortsætter. Marc Cucurella er simpelthen blevet solgt til Napoli. Sjovt, nu vi lige har spillet mod dem. Fedt. Så kan han da få lov til at join dem i stedet for. Vi er basically det samme sted på land eller på landsholdsleje, på venskabskampstudering, så han kan jo bare lige køre hen i deres lejr og join med det samme. Easy peasy. Men nice, vi får 28 mil ind på kontoen for ham. 32,5 millioner i alt. Og så har vi et bud på Reece James.
på 58,5 mil fra Liverpool. Ja, de kan bappe min venstre klunk. Der kommer aldrig, nogensinde til at ske. Okay, boys, jeg har forsøgt at cook lidt en gang. Jeg har fundet i alt 4 forskellige spillere til den venstre kant, der kunne være fantastisk at hente ind. Og vi har startet højt ud. Jeg har selvfølgelig tilføjet Vinicius Junior, ingen andre, til ønskelisten. Det kan godt være, at han bliver en lille smule for dyr, men så har vi måske nogle andre stadig lidt dyre muligheder, som Kvaratskhelia eller Rafael Leao. Men hvis det også bliver sådan, at de er for umulige at hive til Chelsea, jamen så er der også en Federico Chiesa. Så jeg tænker umiddelbart, at vi skal prøve at se, om vi lige kunne få fat på en Vinicius Junior. Der står, deres pris er 225 millioner. Som basic er den hele vores transferbudget. Det kan være, vi kan få den igennem, hvis vi byder 180. Skal vi nu ikke lige se? Hvis vi nu prøver at starte med at byde 170 mil. Det er en lille smule lavt. Det kan godt blive set som et skambud. Men skal vi tage chancen? Vi prøver at tage chancen. Please, please. Bare hvis I vil have mere, så bare sig det. Lad mig gå. Ancelotti, jeg kan se det på dig. Hvad? Hvad? Der er sgu ikke mere til. Der skulle ikke mere til. Okay, nu er jeg jo sådan lidt på et punkt. Kan vide, hvor lavt jeg så kunne have gået? Jeg tænkte bare 170. Når der står der, at de vitterligt har en pris på 225, men vi kan prøve at byde 180, så synes jeg satme også, det er risky at prøve at byde 170. Men okay, der skulle simpelthen ikke mere til. Ancelotti har bare sådan sagt, lad os fam. Tag ham for helvede. Sindssygt. Jamen lad os prøve at se, om vi så kan skaffe en lille kontrakt på plads. Brønden er ikke så meget længere. Han er nøglespiller. Come on, præcis. 5 år så længde, ja tak, why not? Ingen frikøbsklausul, intet problem med os. Og han skal have løn. Prøv at høre, hvor meget får han i Real? Han får 310.000. Ja, men prøv at høre, min ven, du kan få det samme her. Lad os se, hvad de siger til det. Det er et rimeligt tilbud. Hvad sker der her? Er vi here we go? Here we go? Fabrizio Romano tweeter om det, og den er basically here we go confirmed. Vinicius Junior, min dame og herre. Oh my days, en upgrade til den venstre kanter. Der kan vi se ham, stjernen ham selv, 23 år, 89 rated, 5 star skiller. Oh my god, det her, det bliver en fornøjelse. Jeg kan mærke, at det bliver en god sæson af Kongen af Premier League, boys. Come on, nyd vi de der billeder. Nyd dem. Nyd dem lige, se ham løb. Ja, okay, vi har set rigtigt nu. Okay, vi får en A også for det. Let's go, fremragende handel. Det synes jeg også. Den er ikke så meget længere. Det er en sindssyg spiller, vi får for 170 mil. Er det der en fuldstændig crazy signing? Well, vi kan lige få en update på Brocha hurtigt. Det var desværre ikke muligt at nå til enighed og en aftale med Inter. Og så glemmer jeg, faktisk har sagt ja til at lege ham ud til Marseille, så det er han faktisk blevet i stedet for. Så han er lavet ud til Marseille et år. Spændende. Vi har samtidig også nået til enighed med Nashville SC omkring at låne Dylan Williams ud på et år. Ja tak. Men med det med dem her, så er vi kommet til den anden og formentlig sidste kamp i den her episode. Det er mod Villarreal. Vi kan se holdopstilling, vi kører således med Robert Sanchez på kassen, Reece James på forna, Badiashil, Chilwell nede i forsvaret, vi kører Caicedo, Enzo Fernandez, Gallagher på midtbanen, og så kører vi Sterling, Vinicius Junior og Nkunku op foran. Og det er simpelthen fordi, jeg vil prøve at eksperimentere lidt med formationerne, så den her gang, der prøver vi at køre den her 4-3-3 balanceret, hedder den. Som, ja, en 4-3-3 sjov nok, hvor den ene af midtbanespillerne er en CDM, det er så Caicedo her. Egentlig bare lige for at bruge lidt forskelligt af, også fordi det er en formation, der passer bedre til de spillere, jeg har, føler jeg. Så måske er det noget værd. Vi kører verdensklasse igen, lige for at teste af. Hvis det stadig er pisse nemt, så skruer vi den op på legendarisk næste kamp. Og det er godt. Så er der masser af muligheder til Raheem Sterling. Banen er meget, meget våd, men vi løber alligevel en mod en mod Keeps. Der er basically ingen, der går i ham. Hvorfor ikke bare sparke den ind selv, så? 8 minutter. 1-0 tværs. En god mulighed. Okay, godt holder Sanchez. Godt, der er Vinicius. Har den lidt endnu, lidt heldigt. Chilwell. Finder Conor Gallagher. Afslutning der. Fint taget af... Er det Pepe Reina? Okay, sygt nok. Jeg vil lige hurtigt sige... Hold kæft, den her bane, den er sjaskvod. Det er meget, meget svært at spille med. Fint fået med det her. Vinicius Junior, han er derinde. Ligger den på tværs. Skulle måske bare sparke selv. Goddammit. Halløj, mine damer og herrer. 1-0 til os, står den. Og ja, faktisk en lidt mere lige kamp end før. Det er ikke fordi, de har haft super meget Villarreal, men de har i det mindste prøvet. De har været oppe i nærheden af vores felt. Og vi har ikke selv fået nok ud af de chancer, vi faktisk har skabt. Så det skal selvfølgelig også lige ændres på. Hvis jeg nu lige prøver en gang at
få, jeg kan se Sterling, han har været pænt træt, lad os prøve at få en Mudrik igen måske. Godt nok ikke hans normale plads, men han kan vel godt spille den. Godt taklet. Får lige fedtet den igennem. Vinicius Junior finder en Kunku igen her. En mod imod Keeps, så skal der da stå 2-0. Det gør der da også. Come on. Og første assist i klubben til Vinicius Junior. Nok det første af rimelig mange, satser vi i hvert fald på. Faktisk vil jeg virkelig godt vende med bolden her. Conor Gallagher, en Kunku helt fri. Finder en Mudrik. Løber ind. Finder ind Enzo Fernandes. Nej, det er ikke Enzo Fernandes. Hvad snakker jeg? Vinicius Junior, mine damer og herrer. Jeg var så op at køre. Jeg kunne ikke engang huske hans navn. Og han får sit første mål. Han går lige ud og kigger. Hvad så, bro? Er det mig, du snakker om? Selvfølgelig er det det. Mudrik. Fantastisk løb. Generelt var et rigtig godt angreb. Og jeg er mega meget... mega tilfreds hedder det med mit angreb også lige nu. Jeg føler virkelig, at Vinicius Junior har givet det der sidste flair. Jeg synes Mudrik er en fin spiller, der kan komme ind og udfordre med sin fart og så videre, og en Kunku er bare en fantastisk angriber også, så alt i alt bare, altså, det kører bare lige nu. Spørgsmålet er faktisk, inden vi kommer for godt i gang, vi ikke lige skulle lave de sidste udskiftninger, vi har, så vi fyrer Nicholas Jackson ind, Gusto ind i stedet for James, Thiago Silva i stedet for Bardi og Shield, Lavia i stedet for Caicedo, og Madueke, well, han kan jo så ikke rigtig komme ind nogen steder. Well, han kan komme ind i stedet for, han kan komme ind i stedet for Vinicius. Så får han, det er hans debut. There we go, han får et mål af det sidst. Det er vi også godt tilfreds med. Og det er meget uheldigt at sjække en redning af Robert Sanchez. Fint, han lige bliver testet og viser lidt af sin færdighed også her. Godt vundet. Mudrik. Madueke finder Nicholas Jackson, en mod imod Keeps, og ydersiden, og den sidder der, og 4-0 til os. Måske lige en sidste mulighed her til Villarreal. Det er faktisk ikke dumt spillet, hold det op. Fint indlæg, de får sendt afsted der, men 4-0 vinder vi her. Hvad jeg sagde i pausen var en okay tæt kamp, endte med at blive overhovedet ikke særligt tæt. Men jeg vil også lige hurtigt sige, samtidig, okay, I hear you, vi kan konkludere. Den skal vi lige op på den legendariske næste gang. I stedet igen lidt et tjern, fordi vi vinder 4-0 her også. Og fuldstændig køre dem over i anden halvleg. Og jeg ved bare, at det vil være så meget sværere på legendariske. Det er synd, at vi skal være sådan en kæmpe spring. Men vi er nødt til at få det til at fungere. Der er ikke rigtig andet for. Generelt var det her bare en sindssygt flot kamp af alle involverede. Altså Mudrik kommer ind i pausen, leverer et assist. Fin præstation af ham. Vinicius Junior 10,0 på sin debut med mål og assist. Nicholas Jackson kommer ind og scorer et mål. En Kunku mål og assist. Madueke med et assist. Raheem Sterling med et mål. Alle offensive spillere, inklusive indskifterne, var involveret i et mål. Det er bare lige præcis sådan, det skal være. Vi har lidt transferbusiness at kigge til her. Så vi har først og fremmest fået et bud på Thor Famil fra City. Wait, what? De vil køre Sterling tilbage? What the hell, City? Nej, vi beholder ham. Jeg har ikke noget imod at have Sterling på holdet. Jeg synes, han er en fin spiller. Vi har også fået et bud på Fofana. Jeg har det igen sådan, at jeg er ikke ude på at sælge nogen af forsvarsspillere. Altså, det er lidt svært, for vi har egentlig rimelig mange centerbacks, men alligevel så føler jeg også, at vi vil have et risk at begynde at sælge ud i dem. Så måske lige for nu, så afslår vi. Og så lige en sidste ting, det var, at ham er Dylan Williams, det her Nashville, der havde prøvet, der ville forsøge at låne ham. Forhandlingerne brudte åbenbart sammen, så nu er der i stedet for Orlando City. Så det er sådan lige tre forskellige amerikanske hold. Lad os nu se om den her gang, så kan vi få ham lånt ud. Okay, lad os lige tage lidt mere transferbusiness her. Først og fremmest fik vi et bud på Madueke fra Sassuolo på 30 mil. Jeg nåede ikke at svare på det, så de har trukket det tilbage igen, men det gør mig heller ikke noget. Jeg har ikke tænkt mig at sælge ham. Vi har egentlig rimelig meget brug for de kantspillere der. Så skulle det være, fordi man skulle ud og erstatte ham med en anden, men det er jeg heller ikke interesseret i. Vi kan se her, Orlando City, de har simpelthen accepteret. Okay, lad os prøve at se, om vi kan få ham lånt en undergang, som jeg også sagde lige før. Det vil faktisk være rimelig lækkert. Og så har vi modtaget en del bud på andre spillere også. Først og fremmest er der blevet tilbudt lån af Lavia. Det har jeg ikke tænkt mig at sige ja til overhovedet. Han er ret vigtig for den defensive spillerplads, selvom han ikke er så højt rated, så tænker jeg, at han hurtigt kan udvikle sig i løbet af sæsonen. Simpelthen City er ude efter Marlo Gusto, vi har lige hentet ham. Fuck off! Og Martin er simpelthen også, ja, og prøv at høre, nu har vi jo lige solgt Cucurella, så det var sådan, at vi skulle enten af med Martin eller Cucurella. Jeg valgte at gå af med Cucurella, så Martin, ham beholder vi også. Og som I kan se her, mine damer og herrer, så er det officielt, vi er officielt nået til Premier League
starten her mod Liverpool. Første kamp, ligesom i virkeligheden, på Stamford Bridge. Det skal nok blive spændende. Men, som jeg også var inde på før, så har vi spillet alle kampene i den her episode her. Simpelthen bare, der har været så meget transfersnak og så videre. Jeg troede åbenbart, at der var flere kampe af den der... Det er faktisk det, der irriterer mig lidt. Der var flere kampe i den der træningsturnering. Det troede jeg, der ville være. Jeg håbede, vi ville sådan gå videre. Det plejer man da at gøre. Du går videre fra gruppespillet, og så spiller du nogle playoff-kampe på kryds og tværs. Right? Det er sådan, jeg mener, det plejer at være. Og så ville jeg have i de kampe have sat den op på legendarie, så jeg faktisk kunne teste det. Jeg var ikke klar over, at Liverpool ventede lige bagefter, så det bliver spændende, hvad jeg gør der. Jeg tvivler stærkt på, at jeg stiller op på legendarisk mod Liverpool, men nu må vi se i næste episode. Men i hvert fald, der har været en del at se til i den episode, trods alt. Masser af transfers, hentet nye spillere ind. Vi er langt fra færdige på transferfronten endnu, så vent nu lige at se, hvad der sker. Og ja, mine damer og herrer, det var faktisk ikke så meget end det. En glæde til næste episode. Vi lægger altså Premier League-sæsonen ud, det hele handler om, kan man sige. Så ja, glæde til det, og så glæder jeg mig også til at se jer alle tilbage på kanalen, forhåbentlig inden for længe. Tak fordi I så med alle sammen. Peace out.